Projekt kristendom. Der er 3 grundmyter. Der er skabelsesmyten, syndafaldsmyten og løsningsmyten. Skabelsesmyten. Den handler i bund og grund om dengang, hvor Gud Herren havde skabte jord og himmel. Han skabte buske på jorden. Han skabte sol og regn, så bladene kunne spire sig frem. Han skabte levende væsener som dyr. Han skabte mad på jorden. Han skabte også vand, som ligesom kunne vande hele jorden. Hvor Gud han skabte også mennesket. Og det kan vi lige se i det her citat, som vi læser op nu, hvordan han gjorde. Da formede Gud Herren mennesket af jord og blæste livsånde i hans næsebor, så mennesket blev et levende væsen. Der kan vi tydeligt se, hvordan han skabte mennesket. Han lod alle slags træer, vokse rundt omkring verden, og de var dejlige at se på og godt at spise af. Han skabte også livets træ midt i haven, og det træ havde et kundskab om godt og ondt. Syndafaldsmyten. Den handler om Adam og Eva, historien om Adam og Eva, hvor Adam og Eva var et par, mand og kone, hvor de levede oppe i Edens have. Det må også kaldes paradiset. Eva blev fristet af slangen til at spise et æble af træet, det hellige træ, hvor Eva hun frister Adam til også at spise af det æble. Og det der skete var, at det træ forbød Gud at spise af. Og de gjorde det så, det vil sige, de gik imod Guds ord. Gud han blev skuffet og såret, så han gav dem en straf. Alle 3 fik en straf hver. Til slangen fik han en straf flere. Og det lød blandt andet, at han skulle æde støv alle hans vegne, eller alle slangens vegne, og han var forbandet blandt alt kvæg og blandt alle vilde dyr. Og så sætter han selvfølgelig et fjendskab mellem kvinden og ham, og slangens afkom og hendes. Og til Eva var hendes straf, at hendes svangerskab skulle være pinefuldt og plagsomt, og hun skal føde i smerte. Og hun skal begære sin mand, og han skal herske over Eva. Og til Adam, så sagde Gud, at fordi han selvfølgelig lyttede til kvinden og spiste et æble af træet, så skal han være forbandet af jorden, det vil sige, at han skal ud og dyrke jorden. Han skal skaffe sig føde hver eneste dag, der går. Og han skal spise sig frem til markens planter. Og han skal svede og have det hårdt for at opnå disse ting. Og han skal spise af brødet. Det vil sige, det er føde, han får, det er det, han lever af. Løsningsmyten. Den handler om, hvor Jesus han vendte tilbage, for ligesom give Guds ord videre, og han vil overbevise de 11 disciple om dem. Men først tog han hen til Maria Magdalene, hvor han viste sig frem, og hun troede så på ham, altså hun så ham med hans egne øjne, så hun troede selvfølgelig på, at han var til stede, og hun gik så videre rundt til folk, og fortalte om det, hun så, at Jesus er tilbage, og hun videreførte hans ord. Men ingen troede på Maria, fordi ingen har set Jesus med sine egne øjne. Eller de 11 disciple var det dem, man skulle overbevise om. Så Jesus tog hen til de 11 disciple, hvor de sad til bords. Og da han kom ind, blev de selvfølgelig sådan forbavset og chokeret. Og der sagde han Guds ord. Han videreførte Guds ord. Og det var, i det her citat, som jeg så læser op nu: gå ud i al verden og prædik for hele skabningen. Den, der tror og bliver døbt, skal frelses, men den, der ikke tror, skal dømmes. Og disse tegn skal følge dem, der tror. I mit navn skal du udrive dæmoner. De skal tale med nye tunger, og de skal tage på slanger med deres hænder og drikke de dødbringende gift, skal det ikke skade dem. De skal lægge hænderne på syge, så de bliver raske. Efter Jesus sagde det, så blev han taget op til himlen og satte sig ved Guds højre hånd. Og efterfølgende drog alle 11 disciple videre og prædikede alle vegne.
Hvad er skabelsesmyten? Skabelsesmyten, det er skabelse af det myten om dengang, hvor jord og mennesket dyr blev skabt, og hvordan det blev skabt, og hvad der blev skabt før. Så det er en kosmogonisk myte, da det ligesom handler om, hvordan verden blev skabt. Det er en verdens indretning, det er hvordan verden kom til. For eksempel fra uordnet tilstand, kaos, til ordnet verden, kosmos. Så alt liv på jorden, det kom til. Hvordan var forholdet mellem mennesker og Gud før syndefaldsmyten? Det var således, at der var tiltro blandt Gud og hans mennesker. Altså Gud, han var herren, og han havde sin bud og sit ord, og alle gik efter ham, og alle lyttede til det. Gud gav dem det bedste liv op i paradiset. Så der var tillid, deres forhold var rigtig godt og neutralt, så de levede et rigtig godt liv op i paradiset. Så der var ikke noget der. Gud holdt af sine mennesker, og de holdt af ham som hans herre. Hvordan er forholdet mellem mennesket og Gud efter syndefaldsmyten? Jamen det blev ændret, fordi at det ligesom gik, fordi Adam og Eva gik imod Guds ord, så Gud blev chokeret og skuffet og såret, fordi at de gik imod hans ord. Så Gud han gav dem en straf og smed dem ned på landet, men selvfølgelig gav han dem redskaber ligesom at kunne klare sig ned i verden. Men har alt ændret sig, da de gik imod hans ord, og det ikke er ligesom før, og nu vil sådan Gud ligesom give straf til dem, der igen går imod hans ord, og det var ikke det, der var meningen. Hvorfor kaldes syndefaldsmyten også for problemmyten, og hvilke problemer opstår der? Det gør den, fordi der sker det problem, at de blev testet af djævlen, og det lykkedes. Og Gud gav dem en straf og smed dem ud af Edens have. Samtidig så hjalp Gud også Adam og Eva for at overleve nede i jorden, som de eneste mennesker på jorden. Så det problem, det var, at fra at have et godt liv oppe i paradiset sammen med Gud og menneskerne, så blev de sat ned til jorden, hvor de skulle klare sig selv imod alt det hårde, alt det Gud har skabt, så man skulle klare sig selv. Hvad er løsningsmyten, og hvilke problemer løses der i løsningsmyten? Jamen altså det er Jesus opstandelse. De 11 disciple troede ikke på Jesus var her, indtil de så ham med deres egne øjne da de sad til bords. Så Jesus han overbeviste de 11 disciple om det han sagde, om det Guds ord var. Så at det der løses i den her myte, det er de ord, de budskab, de bud, han ligesom overfører videre fra Gud. Det kom hen til de 7 disciple, og de tog imod, og de gik videre til folk og prædikede, inden Jesus tog op til Guds højre hånd igen. Så myten var, så det blev løst, at budene kom videre. Og Jesus han var der, og det er ham, der kom med budet fra Gud. Hvad vil sige, at Jesus er sonoffer, og hvad er det, han soner? Jamen altså forsoningen er, at det offer, som Jesus Kristus han ydede for at hjælpe, det var at ligesom overvinde synd, modgang og død. Jesus han sonoffer. Han var selvfølgelig sonoffer, og det fandt sted i Getsemane, i haven selvfølgelig, og på korset, det var i byen Golgata. Han betalte så prisen for vores synder, han påtog sig døden og opstod. Og forsoning er det største udtryk for vores himmelske faders og Jesu Kristus kærlighed. Hvornår er der kaos og kosmos i de 3 grundmyter? I løsningsmyten kan vi se, at der er kaos ved, at verden ikke havde noget liv. Der var intet der. Der var helt stille. Der var slet ikke noget i den her verden, indtil verden kom til at blive skabt, og Gud skabte flere elementer ned til jorden, som naturen, menneskerne. Så blev det lige pludselig kosmos, fordi nu er der kommet liv. I syndefaldsmyten kan vi se, at der er kosmos ved, at Adam og Eva levede godt op i paradiset, og de havde et godt liv i Edens have. De havde et rigtig godt liv, fordi Gud har givet dem alt, hvad de ligesom ønsker sig.
Og så er der kaos selvfølgelig, det der, hvor de bliver smidt ned i jorden, hvor Eva, hun skal føde i smerte, og slangen skal være forbandet blandt alt kvæg og vilde dyr, og Adam skal arbejde så hårdt frem til maden, for ligesom at overleve. Der begynder alt det her kaos, fordi at nu skal man selv gå imod alt det hårde. Nu er der ikke nogen, der kommer og lægger det helt for dig, som Gud gør. Alting var bare klart op i paradiset. Så her skal man selv bekæmpe sig videre for at få overlevelse. Hvilke teologiske elementer er der i skabelsesmyten og syndefaldsmyten? Jamen i skabelsesmyten, kan vi jo se nu her, altså et teologisk element, det betyder at noget, som vi kan referere til vores verden, nutidens dag, nu i dag. Og det kan vi se ved selvfølgelig, der er nat og dag. Det er det Gud han skabte, og det er der selvfølgelig også nu. Træer, mennesker, regn, alt det, der Gud skabte på liv, det er der også nu. Som regn, træer, menneskerne, dyrene, buske, nat og dag, det er stadig i dag. Så det er de elementer, eller de etiologiske elementer fra skabelsesmyten. Og fra syndefaldsmyten kan vi se, at slangen skal krybe. Så slangen, han fik sin straf, at han skal krybe, og det kan jeg så stadig se i dag, at slange, de kryber. Altså de har ikke nogen ben, de har ikke nogen hænder. Og slangen kan godt være et ondt, og det kan man godt referere til slanger nu til dags. Kvinder skal føde i smerte. Ja, det skal de. Det gør vi stadig i dag. Så det er jo også et rigtig godt element, der stadig findes. Det med at Adam skulle skaffe sig føde, der kan man stadig også se det nu her i vores dage, hvor mænd typisk har det ansvar med, at det er dem, der går ud og handler. Det findes der mange rundt omkring familier og traditioner. Så der er stadig en masse teologiske elementer fra begge myter.